desgraciadamente es una amenaza no solamente al pueblo griego, sino que es una amenaza a todos los pueblos de Europa. Husk at like alle mine ting nu på YouTube. Helt op på 1 million like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så, jeg ved det. Der er ved at nærme sig hinanden. Thor Folksen, kommissionsformand Juncker og tyskernes Merkel stadig på, at der er en chance for at få en aftale med Grækerne. Jamen, de to håber jo på, at man ved den her gennemkoordinerede hårde retorik kan nå igennem lydmuren, som man siger, af usandheder direkte til grækerne. Og derfor siger man til dem, tro ikke på jeres egen ledere, stem ja på søndag til et fremtidigt samarbejde med EU. Man siger altså mange ord til dem, vi holder meget af jer grækere, men vi kan ikke lide jeres regeringer. Og de to gavede politikere, de håber dermed, at de kan nå igennem til grækerne, fordi de ønsker jo heller ikke, at det skal være på deres vagt, at et land forlader eurozonen og måske skaber øget ustabilitet i en forvejen ustabil region. Ja. Og lad os så hoppe videre til at tænke og stille det svære spørgsmål, Uffe Dresen, for det kan jo ikke være helt nemt at være græker i de her dage. Altså, nej. Deres egen leder siger ligesom det. Hvem tror grækerne på? Ja, så jeg står jo på Syntagmapladsen, som I også fortalte om i indslaget før, og det var altså de mennesker, der står heroppe, dem der er tilbage, som siger, okay, det er græsk for nej. Så de tror på Tsipras, de tror på hans vej ud af den her krise, som altså er nej til det seneste sparekrav, det seneste spareforlig fra Bruxelles. Men samtidig så siger de fleste af dem jo, at de gerne vil blive euroen, og det er det, der er en lidt svær øvelse at forestille sig, hvordan det skal kunne lade sig gøre. Blandt andet fordi landet jo altså løber tør for penge, eller at man ryger ud over afgrunden.